På vegne af Folkeuniversitetet, så vil jeg gerne byde jer velkommen til eftermiddagens tema, hvor vi skal høre om fake news. Hvad er fake news? Er det et nyt begreb, eller er det noget, vi egentlig har været genstande for i mange år? Eksempler på fake news og meget andet spændende. Som vores foredragsholder har vi Vincent Hendricks, som kender alt til emnet og kan krydre det på forskellig vis og introducere os på bedste vis. Vincent, vi ved, at Vincent, han har ordet i sin magt, så om lidt så præsenterer han sig selv yderligere og fortæller lidt om, hvad det er, der aktuelt foregår på CBS. Inden du får ordet, så vil jeg sige til jer, at I kan se, at der er noget teknik her rundt i lokalet, og det er Folkeuniversitetet, der gerne vil have en videooptagelse af den her seance med henblik på at lægge optagelsen på Folkeuniversitetets hjemmeside. Det håber jeg, I er med på at komme på lidt video. Hvis ikke I er med, så kan I rykke over på skolerækken i den anden side, så I skal ikke føle jer generet. Ja, men Vincent, værsgo. Jamen, tak fordi jeg måtte komme her og fortælle lidt om fake news. Prøver jeg. Altså, vi skal jo være sammen til, fra nu til klokken 18.45, ikke sandt? Så I når formentlig at blive voldsomt træt af mig undervejs. Så det har jeg følgende forslag, nemlig at vi kører 45 minutter, et kvarters pause og 45 minutter til at slutte. Og hvis I har spørgsmål, så tager vi dem i de sidste 10 minutter eller noget i den stil. Det kan ikke betyde med, at jeg kommer til at være meget fascist ude omkring det første af de sidste 10 minutter. Så hvis I brænder ind med et eller andet, så kom med det. Men lad os prøve at holde det dertil. Okay, så jeg har gjort det på sådan en måde, at I behøver ikke at tage nogen noter, fordi I kan sådan set købe bogen og t-shirten og teleslyngen og jojoen og alle de andre effekter, som man kan få i forbindelse med den bog, der kom sidste år, der hedder Spring Boblen, og den, der kom i år, der hedder Fake News, som jeg har skrevet sammen med min PhD-studerende Mads Vestergaard. Fake News kommer nu her i løbet af ganske kort tid på tysk. Den har faktisk premiere på tysk den 19. I den her måned her, og så kommer den subsidieret på engelsk og spansk også. Så der er der i hvert fald nogen, der gad at læse den og høre om, hvad det drejer sig om. Og jeg er glad for, at I også er her og gør det samme. Se, bogen Fake News, den udspringer selvfølgelig af det center, der hedder Center for Information og Boblestudier, som jeg er centerleder for, som har hjemsted på Københavns Universitet med en stor bevilling af Carlsbergfondet, og nu også en bevilling af Trykfondet, hvor vi kigger på boblefænomener. Men ikke bobler, som vi har dem i badekarret eller i fadbamser, men bobler, som de figurerer mere i finansverdenen. I hvert fald med en inspiration oprindeligt fra økonomiske bobler. Og en boble i økonomi er jo en situation, hvor et aktiv, der det være en bolig eller en aktie eller et derivat eller et eller andet fantasifuldt finansielt produkt, handles til priser, der langt overstiger deres fundamentale værdi, men ikke bare én gang, sådan systemisk. Og når det sker, så taler man om, at der findes en økonomisk boble. Vi kommer jo lige på ryggen af en fra crashet i 2008, og måske kan nogen af jer huske, at der var en stor boligboble i nullerne omkring .com, og vi ser dem med jævne mellemrumbobler. Men hvis man spørger en økonomihistorie om, hvor mange bobler der har været siden meget præcis 1637. Fordi i 1637, havde man den nederlandske tulipanløgsboble, som er den første, så at sige, dokumenterede boble. Der vil de sige, en sådan økonomihistoriker vil sige, er et eller andet sted mellem 25 og 30 boblefænomener fra 1637 og frem. Så det er ikke noget, der optræder med så stor frekvens, selvom det selvfølgelig er således, at vi hører om dem tit og ofte. Se, i den finansielle verden er det selvfølgelig sådan, at det, man overopheder, er ikke overraskende ved økonomiske aktiver. Og det betyder altså, for sit vedkommende, som jeg sagde før, det kan være boliger, det kan være aktier, det kan være derivater, fantasifulde finansielle produkter, mange forskellige artede monetære aktiver. Men i informationstidsalderen er der kommet et nyt aktiv til. Det er ikke, fordi det ikke har været der før. Det er bare blevet kapitaliseret på en helt ny måde. I den forstand at forstå, at det allerstørste aktiv i informationstidsalderen, det er folks opmærksomhed. Og derfor er der noget, som hedder opmærksomhedsøkonomi. Det er faktisk en disciplin, som blev startet af Herbert Simon, der var Nobelpristager i økonomi. Og inden vi når til fake news og den slags ting, så skal vi lige et crashkursus igennem opmærksomhedsøkonomien, fordi det er faktisk en forudsætning for at forstå, hvad fake news er. Fordi fake news kan faktisk forstås som en art bobler, hvor du overopheder nyhedshistorier med hensyn til deres opmærksomhed. Så, vi skal lige igennem det først, og når vi er, det vil jeg bruge de første 45 minutter på. Og når vi så har været igennem det,
så vil de bruge de sidste 45 minutter på at diskutere boblen på fake news' DNA, om jeg så må sige, strukturen og dynamikken af, og hvor vi står henne nu. Og jeg kan lige så godt sige, at fake news er ikke nyt. Altså det har vi haft lige så længe, vi har haft en presse. I bogen Fake News, der har vi eksempler på fake news tilbage i 1850'erne med The New York Sun, som var en lille avis i New York, fra The Penny Press, fordi de kostede en penny per styk. Og der var, de havde mange spektakulære historier omkring kriminalitet i New York og alt muligt andet, men de havde faktisk også historier om, at der på månen skulle være nogle lunare dyr med sådan flagermusevinger og promiskuøs adfærd. Og der var overhovedet ikke noget i historien. Det var det rent pure opspænd, men det solgte aviser. Og blot for at sige, at fake news har vi i og for sig haft ganske længe. Men hvad der er nyt, det er, at informationsstrukturerne og måden, hvorpå det kan deles, det har vi ikke set før. Og derfor er det selvfølgelig kommet et begreb, som er blevet meget udbredt her de sidste år, ikke mindst på grund og på ryggen af. Det er jo et valg, vi så i USA i 2016, og jeg kommer også til at omtale Trump, og jeg kommer til at omtale ham mere end én gang. Men det er ikke et foredrag om Donald J. Trump, men det er et foredrag om den her struktur, hvor man har set det meget. Okay, så hvor starter vi henne? Jo, altså Centeret for Information og Boblestudier, der er den første del af den hedrører information, og dybest set er jo matematiker eller datalog, eller hvad nu vil at kalde det, selvom jeg selvfølgelig også er professor i filosofi, men mit udgangspunkt er egentlig, fordi jeg er interesse i viden og information. Og i den forbindelse, så står vi i en tidsalder, som vi aldrig har stået i før. I den forstand, at der har aldrig været så meget information til rådighed, som der er nu. Aldrig nogensinde. Betænk det her, at der deles 5 milliarder stykker information på Facebook om dagen. Der uploades 340 timers video til YouTube i minuttet. Og der udgives 2 milliarder tweets om året. Der er massive mængder af information. Aldrig har der været så meget af det. Det har man ikke sagt, den er god, men den er der. Men man skulle egentlig synes, hvis man på ryggen er en oplysningstid, som jo også er det, vi lever i, på baggrund af, hvad Rousseau og Kant og resten af oplysningskompaniet egentlig havde tænkt, hvis du havde sagt til folk, prøv at høre, nu får I al den her information til rådighed, så skulle den grundlæggende idé, altså information og viden til rådighed, og så skulle grundlæggende idé jo være, at det så at sige kvalificerede borgernes beslutningsdygtighed, det oplyste pressen, det oplyste politikere og sådan fremdeles. Men jeg er ked af at sige det, at det ikke lige den situation, i hvilket vi står. Nemlig nærmest det modsatte. Vi har tendensen nu til at drukne i mængden af information. Men det kan man også styre med. Enten så kan du frarøve folk information, og de kan tage kvalificerede beslutninger, eller også kan du bombardere dem med det, indtil de simpelthen ikke kan overskue det længere, og så styrer du den vej rundt. Og det kan man også. Hvordan det? Jo, bare fordi vi har meget information til rådighed, så betyder det ikke nødvendigvis, at vi er blevet visere, og det har Joey Novik, som er amerikansk komiker, faktisk går til lidt mund over for ganske nylig, han har sagt, mængden af information i verden fordobles dagligt, men hvad de glemmer at fortælle os er, det er, at vores visdom skæres i halve ved samme lejlighed. Og der har vi det nok måske præcis i en nødskal. Mængden af information er eksponentielt stigende, men blot fordi der er meget af den til rådighed, betyder ikke nødvendigvis, at vi tager mere kvalificerede beslutninger. Og hvis du har fortalt Rousseau og Kant og resten af oplysningskompaniet, at hvis du stak folk noget mere information til rådighed, så var tendensen, at de polariserede mere, de kuraterede deres data mere, de blev mere snævertsynet, så tror jeg faktisk, at både Kant og resten havde egentlig ønsket sig tilbage til den mørke middelalder, som de netop havde sat sig for at få lavet ved at give folk mere information og viden til rådighed. Så der er en pris at fortælle for det her. Og det kommer så også af, at markedet for information er et meget mærkværdigt marked. Det er enormt frit. Jeg går ud fra, hvor mange af jer har en profil på de sociale medier op med lapperne. Yep. Godt, det vil jeg vende tilbage til om et øjeblik, hvad konsekvensen af det er. Og det er jo selvfølgelig sådan, at eftersom man har en profil på sociale medier, så tænker man, så kan jeg jo også dybest set mere eller mindre skrive, hvad jeg gerne vil. Selvfølgelig er det, der er begrænsninger på, fordi alle jer, der har en profil på Facebook for eksempel, I har jo været inde og læse de forordninger, der så gør sig gældende i forbindelse med oprettelsen af jeres profil. Det der hedder community standards. Og de community standards, de tilsiger noget om, hvad du må og ikke må på Facebook for eksempel. Du må ikke forfølge folk på baggrund af race, religion, seksuel orientering og sådan fremdeles. Og de kan også godt finde på, hvis Danmarks Radio smider et korpus på med blottet, så kan de godt finde på at tage det af. Så de bestemmer suverænt, hvad der er på deres site, og det er jo i og for sig ikke så overraskende, det er jo trods alt også deres. Men de er for den betragtning jo også redaktører, og man kan kalde de linjer, på hvilke man indgiver for, de forordninger, under hvilke man giver lov til at have eller få sin profil, som en art redaktionelle linjer for, hvad du må og ikke må. Det samme gælder også Google. De kuraterer massivt i jeres drøm, i jeres feed,
undskyld, i jeres Google feed for eksempel, eller i jeres søgeresultater. Og det gør de på baggrund af cookies og store dataanalyse og alt muligt andet. Det ved vi kun alt for godt. Men de gør det også meget direkte. Så for eksempel, I ved godt nogle gange, når I sidder i jeres Google-felt og skriver, og så skriver I et eller andet, og så foreslår Google selv noget, det der hedder self-suggest. Hvad I godt kunne tænke jer at søge på. Hvis I skriver Britney, så vil den formentlig skrive Spears, og så søger man for det. Ikke? Hvis I nu går ind, når I er færdige her, og skriver på Google.dk og skriver jøder er, så får I det første self-suggest, det er nære I. Hvis du gør det samme på Google.com, så får du ikke noget self-suggest. Så der foreslår du slet ikke noget. Og det viser lidt om, hvor meget de kuraterer i, hvad folk har fået lov til at søge med søge på, betinget af nogle betingelser, som de øvrigt har stillet op om, hvad de synes er rimeligt og urimeligt på henblik med self-suggest. Så blot for at sige, at hvis man bare opfatter dem som store sociotekniske platforme, altså Facebook og Google, som dybest set bare giver båndbredde til rådighed, så er det helt forkert forstået. Det gør de ikke kun. De kuraterer massivt også. Se, hvis I nu ikke kan få lov til at skrive det på Facebook, eller I kan ikke skrive det på Instagram, eller WhatsApp, eller hvor I nu gerne vil skrive hen, så kan I jo i og for sig bare oprette jeres egen lille server et eller andet sted, få et link op, og så kan I skrive, hvad I vil. Så I kan i og for sig skrive og gøre, hvad der passer jer. Se, situationer i hvilket, at man kan gøre noget, uden at det er nævneværdigt reguleret, når det vedrører markedet, det har vi faktisk oplevet før. I nullerne var det sådan, i de tidlige nullerne, der var det sådan, at Alan Greenspan, den amerikanske nationalbankdirektør, var ude og sige følgende, lad være med at regulere finansielle markeder. Liberalisere og deregulere er den simple årsag, at når der bliver handlet rigtig meget på et marked, og markedet er meget likvid, som det hedder, så vil det være sådan, at i sidste instans, fordi markedet er meget likvid og meget kompetitivt, vil det betyde, at kun de gode finansielle produkter vil overleve, og de dårlige vil gå til grunde. Det er den grundlæggende idé. Og øvrigt også, at den pågældende pris, som et givet aktiv handles til, den udtømmer, hvad der er at sige om værdiansættelsen af det pågældende. Slut. Så alt, hvad der er at sige om det pågældende produkt, er givet den pris, det handles til. Det er sådan ideen om, at markedet for finansielle produkter, så at sige, er en form for efficient. I den forstand at forstå, at al information, der er at sige om, det ligger i prissættelsen. Og i øvrigt også, at når markedet er meget likvid, og folk de handler meget, så er det kun de gode produkter, der vil overleve, og de dårlige vil gå til grund. Da det hele det så crasher i 2008, der må Alan Greenspan komme frem og sige, at det passer faktisk ikke helt. Altså, relativt dårlige finansielle produkter kan overleve relativt længe på et ikke-reguleret finansielt marked. Specielt hvis det forholder sig således, at de store låneinstitutioner, hvad enten disse er banker, eller kreditforeninger, eller pensionskasser, eller hedgefonde, de får så at sige lov til at handle lånepakker med hinanden og syndikere dem, pakke dem sammen, som resultat af, at boligejere har taget deres lån, og så handler vi de her store syndikerede lånepakker til hinanden. Det kaldte man subprime-lån. Og det var et dårligt finansielt produkt. Men det levede relativt længe. Og den analogi kan man faktisk lave lidt på samme måde i informationsmarkedet. Dårlige informationsprodukter kan leve relativt længe i et ikke-reguleret informationsmarked. Og markedet for information er ikke af en sådan beskaffenhed, at blot fordi alle kan komme til udtryk og give deres mening til kende, og meninger veksles og meninger brydes, så betyder det, at kun de korrekte informationer i sidste instans vil overleve, og de dårlige vil gå til grunde. Nej, dårlig information kan leve relativt længe på et ikke reguleret informationsmarked. Læs fake news som et informationsprodukt af en dårlig kvalitet. Så markedet for information er ikke efficient i den forstand at forstå, at kun den gode information vil overleve, og den dårlige vil gå til grunden, når folk de udvikler information på mange forskellige måder. Sådan er det ikke. Og hvad man også skal huske på, som måske også er værd at betragte, det er, at hvis vi er enige om, at i informationstidsalderen, der gælder følgende sætning, som Herbert Simon, Nobelpristageren i økonomi, sagde i 71, da jeg er et år gammel, der siger han følgende. I en informationsrig verden, der kommer det til at skorte på noget andet. Det kommer til at skorte på, hvad det end er, information forbruger. Men hvad information forbruger er ganske oplagt. Den forbruger modtagerens opmærksomhed. Okay? Så hver gang, at vi får et stykke information til rådighed, så bruger vi tid på det. Det tager vores opmærksomhed, og den opmærksomhed, den kan man så bruge til noget andet. Den kan man sælge til nogen, der vil købe den opmærksomhed. Og det interessante med opmærksomhed er, har I prøvet at sms'e og køre i bil samtidig?
Det fungerer ret dårligt, er vi enige om det? Og det er fordi, at information i vores, at opmærksomhed er en mærkværdig form for ressource. Fordi når du bruger den, så brænder du den af. Du kan ikke gemme den, du kan ikke aggregere den, du kan ikke spare den op til senere. Og når du bruger den på én ting, så bruger du den ikke på noget andet. Så opmærksomhed er en ressource, som er begrænset, for der er kun 24 timer i døgnet. Den kan ikke spares op, den kan ikke aggregeres, og når du brænder den af, så brænder den af, og du kan ikke gøre to ting på én gang. Det gør det til en ultra interessant ressource at have opmærksomhed på, at tage. Fordi når den bliver brændt af, så har du den. Så brænder folk den af. Og de kan ikke gå ned i et nykredit, hvis de er utilfredse med renten, for de har været over i Sparebank Nord. Vel? Det kan ikke lade sig gøre. Så det er en massiv interessant ressource, og den er meget begrænset, fordi vi har kun 24 timer i døgnet, og vi kan kun bruge den på én ting. Så opmærksomheden er det allerstørste aktiv, som ikke har den beskaffenhed, at den kan spares op. Og så i øvrigt også lider under noget andet. Nemlig, at alle jer og alle os, der har en profil til rådighed på sociale medier, vi kan alle sammen... Nu ballede jeg hele lyden. Vi kan alle sammen komme til udtryk. Men det er ikke det samme som at blive hørt. Der er rigtig mange, der har en profil på sociale medier, men ikke har særlig mange følgere. Og de får ikke nødvendigvis flere. Måske nærmest tværtimod. Fordi opmærksomhed på nettet følger ikke en pæn normal fordeling. Altså at størstedelen af jer skal allokere lige meget opmærksomhed hos andre. Sådan er det ikke. Opmærksomhed på nettet har en helt anden slags fordelingskurve. Og for at komme ind på det, så skal vi måske lige, hvis jeg nu spørger jer, den person i den vestlige verden med flest følgere på sociale medier, ubetinget, 250 milliarder følgere på sociale medier, hvem er det? Nej, han kan slet ikke være med. Han er ikke engang. Rihanna er blandt top 5, det er rigtigt. Rihanna er med. Han er nummer 2. Nej, han har 50 millioner, han kan slet ikke være med. Taylor Swift er ifølge 2016-opgørelsen den person i verden med flest følgere på sociale medier, 246 millioner. Skarpt forfulgt af Cristiano Ronaldo, som løber ind på en anden plads med 238. Katy Perry, Selena Gomez og Rihanna. Ingen Barack Obama, ingen Anja Andersen, ingen Eske Villerslev, ingen Mother Teresa, ingen af dem, som vi normalt alt ære ved at respekt Taylor Swift i øvrigt, sangtalent i øvrigt, som vi forbinder med, muligvis fundamental værdi, men det skal jeg ikke gøre mig klog på, men jeg skal gøre mig klog på, det er, man kan jo synes om denne her, hvad man synes vil. Godt eller skidt. Men bemærk lige, at på de første 5 pladser, der går vi fra 246 millioner følgere til 150 millioner følgere. Vi mister 100 millioner følgere på de første 5 pladser alene, og så går det stærkt. Så det er en meget ulige fordeling af følgere. Og det interessante er i det, at hvis det her også er et mål for, hvor meget opmærksomhed, der bliver allokeret, så viser det på et mikroskopisk niveau, at tendensen til, at det er et meget ulige fordelt aktiv, den her opmærksomhed, ja, den følger faktisk. Og det her, det gælder mikroskopet, når det gælder antallet af følgere. Så må I anholde en ting til. Der er hele den her historie derude om, at nettet har en demokratiserende effekt. Alle kan komme til udtryk. Ja, det er sandt. Alle kan komme til udtryk. Men den demokratiserende effekt i lyset af at komme til udtryk skulle modsvares en opmærksomhed til at kan allokeres. Men den opmærksomhed følger ikke en normal fordeling, vel? Altså, når det gælder højde og drøjde og begavelse og den slags ting, så ligger vi som mennesker jo normalt fordelt, ikke? Der er ganske få herude, der er rigtig smarte, og så er der ganske få herude, der er rigtig dumme, og så er der alle andre herinde i midten. Og sådan gælder det langt de fleste menneskelige kvaliteter. Og hvis det forholder sig således, at opmærksomhed på nettet fulgte en normal fordeling, så betyder det, at størstedelen af os kunne allokere jævnt hen lige meget opmærksomhed hos alle andre. Sådan er det bare ikke. Opmærksomhed på nettet er ikke normalt fordelt. Opmærksomhed på nettet følger en massiv potens fordeling. Og det betyder, at der sidder få store aktører heroppe, som har størstedelen af opmærksomheden, og så må alle andre komme til fadet, når de store, komme til bordet, når de store har været at tage deres. Og tendensen er, at de forvejen er store, bliver endnu større. På informationsmarkedet, når man i den finansielle verden siger man, at et marked er koncentreret, hvis den har et såkaldt HHI-indeks på 2000. Man siger, at et marked er meget koncentreret, hvis det har et HHI-indeks, som det hedder, på 2500. Men på informationsmarkedet er HHI-indekset op på 7500. Der sidder 5-6 store aktører derude, som har 80-90% af al aktivitet på nettet. Og så må alle andre kæmpe om, hvad der er tilbage, når de har været ved bordet. Og I ved godt udmærket, hvem de er.
Facebook, YouTube, Google, Instagram, Twitter, WhatsApp og et par af de andre. Lidt afhængig af, hvordan I tæller konglomeraterne. De sidder jo et eller andet sted mellem 80 og 90% af alt trafik på nettet. Og så må alle andre kæmpe om, hvad der er tilbage, når de har været ved bordet. Og hvad er tendensen med de store? Hvor mange af jer har ikke Thomas Pikettys Kapitalen liggende derhjemme på sofa-bordet? Den ser super godt ud. Ingen har læst den, men hvis man havde sat sig for at læse den, så vil man vide, at i den bog står, der er 1% af verdensbefolkningen ejer 50% af goderne. Og så må de 99% kæmpe om de resterende 50%. Og tendensen er, at dem, der i forvejen har for meget, de får endnu mere. Så hvad gør Facebook, når de føler sig, om ikke truet, så i hvert fald kommet tæt på? De kører Instagram. WhatsApp. Hvad gør Google? De kører YouTube. Hvad gør Amazon.com? De kører Washington Post. Så er det ikke både bøger og bånd og bendler udelukkende også. Så er det nyhedsprodukter og nyhedshistorier og politiske produkter. Ikke helt i samme boldgade, men det var ikke så frygteligt længe, formentlig. Blot for at sige det her, at tendensen med det, at dem, der i forvejen er store, de bliver endnu større. Og til sidst, og ikke mindst, så er det sådan, hvor står vi henne? Well, look. Det gælder, når det gælder, nu har vi set det, at det gælder for eksempel på musikmarkedet, og det gælder også på informationsmarkedet, men det gælder altså også på det politiske marked. Her er en graf fra CBS med hensyn til, hvor meget opmærksomhed de forskellige kandidater i forbindelse med amerikanske præsidentvalg fik. Og den lyseblå, det er Donald Trump. Og så er der alle de andre. Leon Moon, som er chef for CBS, sagde i forbindelse med det amerikanske præsidentvalg, at det godt var, at det ikke var særlig godt for USA at have præsidentkandidat Trump som kandidat, men det var fandens godt for CBS. Fordi det er opmærksomhedsallokerende. Det tager opmærksomhed. Og hvad kan man bruge opmærksomhed til? Den kan man sælge til annoncørerne. Se, vi talte om lige før, at der er nogle historier, som larmer, og nogen, der larmer ikke. Og hvis man skal have historier med, som så at sige har, kan suge opmærksomhed til sig, nu har jeg taget et par af de store danske historier med, der har suget rigtig meget opmærksomhed. Jeg kommer ikke til at gennemgå dem alle sammen, men jeg kommer til at gennemgå nogle af dem. En af de historier på den internationale scene, på de sociale medier, som har trykket allermest opmærksomhed i Danmark, det er jo som bekendt giraffen Marius. Kan I huske historien for nogle år siden? Historien om, at man valgte at slagte en giraf op i zoologisk have. Det er jo et fuldstændig standardpraksis, fordi hvis DNA-profilen af det pågældende dyr ikke passer med de øvrige dyr i den zoologiske have, og man har i øvrigt forsøgt at afsætte den til andre zoologiske haver, dog uden held, så slår man dyret ihjel for at sikre, at man ikke får indavl i bestanden. Det er fuldstændig standardpraksis. Den eneste forskel var den her gang, at man havde fundet ud af i zoologisk have, at man skulle lave sådan et pædagogisk fif samtidig, så man slagtede den over foran børn, så de kunne få lov til at se en giraf på vrangen. Det pissede folk af. Det blev de rigtig vrede over. Selvom historien jo i og for sig var meget prisværdig, fordi man forsøgte jo sig med at både at lave et pædagogisk fif, så folk kunne se det, men også at følge den praksis, som man havde med omkring de her pågældende dyr. Så når det er en af de store. En anden stor historie, det er historien om hashtag VoteMan fra 2014. Den ved jeg ikke, om I kan huske. Men det er jo historien om, at vi har EU-parlamentsvalg det pågældende år, og man var opmærksom på fra Folketingets side, og ikke mindst præsidiets side, at man havde vanskeligheder ved at mobilisere den næste generation til at deltage i EU-parlamentsvalg. Så hvad gjorde man? Ja, man lavede en valgvideo, hvor denne her VoteMan, som er den her superheltslignende figur, traverserede rundt i det danske landskab, blandt andet på to delfiner og tævede unge mennesker, hvis de ikke ville være med, til at deltage i valget, og så i øvrigt modtog forskellige seksuelle ydelser under hver af lidt påklædte kvinder. Det pissede folk af. Selvom i og for sig, ideen var jo god nok til at prøve at mobilisere folk, men måden, hvorpå det blev gjort, var bare det, som folk de tog til efterretning, og ikke hvad budskabet var. Den er også relativt klassisk. Så er der selvfølgelig udlændingestramninger, den har også betydet en hel del. Og så er der den her historie nede i hjørnet, det er historien om, at det er nogle år siden, men den er måske meget sigende, omkring det der med at komme til at berette det forkerte, for opmærksomhedens skyld. Nemlig i 2011 er det sådan, at vi har også et folketingsvalg, og i den forbindelse er Lars Løkke Rasmussen ude på en skole til et valgmøde. Det gør man jo med jævnligt. Og i den forbindelse, så modtager han en slikpind af drengen i den grønne trøje. Det er der jo i og for sig ikke noget odiøst i. Men det, der var ved det, det er, at han tager den pågældende slikpind, åbner sin jakke og stikker den ind i lommen. Men det var Ekstrabladet TV, var der nemlig også. Så de filmede, at han tog den her slikpind og satte den ind i lommen, og så tilbage på redaktionen for at skrive historien om, at Lars Løkke havde stjålet en slikpind fra en lille dreng. Det blev folk rigtig vrede over.
Den blev delt 3500 gange på eeb.dk, og den røg ovenikøbet i Anders Breinholds nathold. Se, historien og berigtigelsen af historien var det her. Nemlig, at Lars Løkke havde været til det pågældende vandmøde, og i øvrigt havde fået den her slikpind af den lille dreng, fordi han havde haft fødselsdag. Og det er fuldstændig standardpraksis, at man har flødeboller eller slikpind med, og så har han haft det ind i overskud, så man ikke kunne give til nogen i klassen, og så giver den så til Danmarks statsminister. Berigtigelsen blev delt 135 gange til sammenligning over for de 3500. Og hvad siger det her? Det siger, hvad der ender sandt, er ikke nødvendigvis viralt, og hvad der er viralt, er ikke nødvendigvis sandt. Så du kan spekulere i det virale, uden at du spekulerer i sandheden. Og det er i vid udstrækning den opmærksomhedssugning, som ligger i fake news. Godt. Jeg kunne også nævne de andre, men lad dem ligge her. Så en af de ting, som vi undersøger lidt på søndag, det er, hvordan shitstorms udvikler sig. Jeg har taget nogle grafer med her. Eller en enkelt, det er ikke vores egen, den her. Men den er i og for sig meget sjov, fordi det minder os lidt om, at bobler faktisk har i en opmærksomhedsøkonomi lidt den samme form, som bobler har andet sted. Jeg har ikke taget dem med, fordi almindelige bobler, nu har bare taget denne her med. Men det sjove med de her er, at bobler har en tendens til at udvikle sig lidt på samme måde. Og hvis vi har x-aksen her i tid, og y-aksen her, det er folks vrede, det kan man faktisk måle ved hjælp af undersøgelser og analyser af Twitter-data, så er det tit og ofte sådan, at shitstorms, de har sådan et udviklingsforløb, som er lidt for tegnet her og lidt for sjov med, men der er dog lidt om at snakke. Nemlig, at på et eller andet tidspunkt er nogen, der har sagt eller hørt et lidt på nettet, og så er nogen, der siger, oh my god, har du hørt om det her? Nu er jeg virkelig vred, og nu er alle vrede, og nu er jeg mere vred end nogen som helst andre. Og oh my god, der er nogen, der lige har tweetet en joke om det, og den er virkelig offensiv, og den er jeg rigtig sur over. Men nu er jeg faktisk mere sur over det med joken, end det jeg oprindeligt var sur over, så nu har det talt om noget helt andet. Nu er der nogen, der skal fyre, så jeg ved ikke, hvem det er. Og nu taler jeg med nogen, jeg slet ikke kender. Og nu viser det sig her på nedslagsvejen, at historien er mere kompliceret, end vi umiddelbart synes at være tilfældet. Og nu er der bagdyst. Nu har jeg ikke tid til mere. Og det interessante i den her, det er, at det her er jo i og for sig et mål for, hvor meget opmærksomhed, der er blevet allokeret til den pågældende historie. Og en af de ting, som vi sidder og kigger på selv nu, det er, kan vi sammenligne Twitter-storms afhængig af, hvor meget opmærksomhed de allokerer i mængden af tweets over tid. Se, hvad der virker, og hvad der virker ikke. Og hvor er vi henne som brugere i det her? Jo, det talte vi lidt om før. Så lad os kigge på det her citat her af Herbert Simon, nemlig i den der informationsrige verden, der kommer til at skorte på noget andet. Skorte på det, hvad som helst det er, information forbruger, men det er oplagt, en forbruger modtagerens opmærksomhed. Se, alle os, der har en profil på sociale medier, vi taler og tænker på os selv som brugere af sociale medier. Det vil lige for sig også være sandt. Det vil også være sandt at tale os om, som om vi er forbrugere. Det vil formentlig også være sandt. Men hvis vi tænker os selv som dem, der er kunderne samtidig, så har vi grundlæggende misforstået den model, på hvilke de sociale medier tjener deres knapper. For når vi tænker på kunder generelt, så er der nogen, der betaler for det. Og der er ingen nogen af os, der betaler for vores profil på sociale medier. Men så længe vi ikke betaler, så er vi ikke kunderne. Så er vi produktet. Vi er det, der bliver solgt. Eller nærmere. Vores data og vores opmærksomhed er det, der bliver solgt. Forretningsmodellen er relativt simpel for de sociale medier. Forbrugerne skal generere noget information, som andre brugere så bruger deres opmærksomhed på. Tag den opmærksomhed og sælg det til dem, som egentlig betaler for det, nemlig annoncørerne. Og det betyder, at hver gang I uploader den der lille video af en kat, der triller med et garnnøgle, eller den der souffléopskrift, som I har lavet, som synes, at alle burde se, eller påskeferiebillederne fra Bahamas, eller hvad det måtte være, så husk lige at betænke følgende, at I er, og jeg selv er, hvis jeg gør det, en informationsborgerens prostitueret for de sociale medier, der er Alfonso, der har nogle kunder, der er annoncørerne. That's it. Hverken mere eller mindre. Og hvad er det vigtigste? Det er fuldstændig som på et casino. Casinoerne, de kan tage en vist hug ind i deres betaling. De kan få taget et vist hug. Men måden, hvorpå man får det hug tilbage, det er ved at få folk til at blive med at spille. Keep them playing. Keep them playing. Lad dem blive ved med at bruge deres tid på at opvåge, like, kommentere, dele, generere trafik. Og den trafik, den sælger man så til dem, der betaler for det. Så hvis man har en Facebook-profil, så er man blandt de 2 milliarder produkter, som Facebook har på hylderne. Det er modellen. Og nu vi så lige betænker ved samme lejlighed, at selv dem, som arbejder
på Danmarks Radio, eller på 24/7, eller Berlingske, eller Politikken, de journalister, ja, de beholder trods alt deres copyright. Det er trods alt deres historie. Men lige så snart de er trykket send, eller del, så ejer I det ikke mere. Jeres billeder ejer I ikke. Dem ejer de pågældende mediekoncerner. Så det er et massivt styret og potent magtmonopolistisk marked, informationsmarked. På en måde, som vi aldrig tænker det. Men ret beset bliver vi nødt til at betænke, at man er produktet, der bliver solgt. Hvad betyder det? Jo, det betyder, at hvis vi kigger på det i opmærksomhedsøkonomisk sammenhæng, så er situationen det her, nemlig at kroneaktiv informationstidsalderen, ja, det er opmærksomheden. Og opmærksomheden er ikke normalt fordelt, så vi alle sammen kan allokere lige meget af den. Informationsmarkedet er ikke efficient i den forstand, at kun de gode produkter overlever, de dårlige går til grunde, og brugerne af produktet. Happy hour for fake news. Det er et massivt, og jeg gentager, et massivt gæstfrit miljø over for historier, som ikke er sande, men allokerer rigtig meget opmærksomhed. Og det er det, man spekulerer i. Og man ved også lidt om, hvad der virker. Se, en, der hedder Jonah Berger, som er marketingsprofessor på The Wharton Institute, lavede for nogle år siden en bog, der hedder Contagious, hvor han stiller sig selv det spørgsmål. Hvad er det for nogle slags historier, for eksempel på New York Times, der har tendens til at få høj social transmission eller blive delt? Og så lavede han sådan en kategorisering ud for, hvilke er hans sammenlignede historier. Og der er forskellige ting, der skal gøre sig gældende for, en historie har får et viralt liv. Og en af de ting, som man har isoleret, det var, at hvis man kunne fodre ind i det, man kalder folks aktivitetsmobiliserende følelser. Så lad os tage en ikke-mobiliserende følelse. Lyksalighed eller glæde. Jeg er glad i dag. Prøv at skrive det ud på Facebook. Det er der ingen minus bedstemor, der gider at dele. Det er sådan en passiv aktivitetsdemobiliserende følelse. Det er en rar tilstand at være i, men der er ingen, der gider at dele. Men hvis I skriver ud, det er simpelthen også for galt med alle de ekstra valgdagen over grænserne. Det gider folk godt at dele. Vrede og indignation er negative aktivitetsmobiliserende følelser. Det er noget, som giver anledning til, at folk, de animerer folk til at dele, like, kommentere, og på anden vis lave en eller anden aktivitet, som resultat af at være i den følelse. Og vrede og indignation er rigtig godt. Angst er også rigtig godt. Og nogle gange også fascination og ærefrygt. Det er så det, man kalder positive aktivitetsmobiliserende følelser. Nu havde jeg en samtale med Lone Frank i hendes blændende radioprogram for nogle dage siden, hvor jeg så kom med følgende spørgsmål til hende. Hvordan, det virker som om, at vores register af negative aktivitetsmobiliserende følelser er meget højere end vores større, end vores register af positive ditto. Så sagde Lone Frank, det er formentlig også sandt. Hvorfor det? Fordi negative aktivitetsmobiliserende følelser er rigtig godt til overlevelse. Du kommer ikke løvende ind i gabet på den der tiger, vel? Så bare for at sige, at vi har rigtig et stort arkiv af de her. Og jeg har også taget nogle eksempler med på det. Både af den positive og den negative slags. Så her til venstre for eksempel, der har vi det mest retweetede tweet nogensinde. Det er der Barack Obama, han vinder anden gang. Det er også en fantastisk god historie. Det er historien om, at kærligheden er en tak på magtens tænde. Det er sådan en feel-good historie, det gider man godt at dele. Se, den her historie er også rigtig delt, men dog ikke for det positive. Det er historien om Justin Seiko, som er marketings- og kommunikationsmedarbejder i et stort kommunikationshus i New York, og hun skal på ferie i Sydafrika. Og i den forbindelse, der skal hun så flyve fra New York John F. Kennedy Airport til Heathrow, og så fra Heathrow skal hun vente et par timer, og så fra Heathrow skal hun så flyve 11 timer langs aksen til Johannesburg. Og mens hun sidder i Heathrow og keder sig, så skriver hun ud i sit netværk på Twitter, "Going to Africa, hope I don't get AIDS, just kidding, I'm white." Klapper telefonen sammen og flyver 11 timer langs aksen. Se, da hun rammer Johannesburg og lander, der har hun mistet sit job. Og dem, der skal, hun skal besøge, vil ikke have besøg af hende. Og i det hele taget er hendes liv fuldstændig faldet fra hinanden. Og jeg er enig i, at det er milestal også et tåbeligt tweet. Men du vil også lov til at betale prisen for det. Så blot for at sige, at indignation og vrede, det virker. Og det er voldsomt smitsomt som følelse på nettet, fordi det er lige præcis, at du kan dele det med dem, som du i øvrigt er enig i om et eller andet. At det også er for galt, at der er dobbelt moral her. At politikerne ikke holder råd. Og sådan fremdeles. Det skal selvfølgelig ikke være triste historier der hele. Der er også historier om, at ting godt kan have et viralt liv.
Så tal, som egentlig er fascination af ærefrygshistorier, og på den måde jo ikke forfærdelig på nogen måde. Men hvis vi nu tager to ting, som kan synes kedsommelige. Projektilers ballistiske baner. Så medmindre man er fysiker, så vil man synes, det er en relativt kedsommelig affære. Ikke? Og vandrutsjebaner. De er sjove de første 5 minutter, og så får man blotfrosne knæ og vil op ad pølen, samtidig med ungerne høvler rundt dernede. Så, altså, det har sådan en begrænset interesse. Okay, så tag projektilers ballistiske baner og vandrutsjebaner, og så kombinere dem. Den her video for eksempel har et ret massivt liv på sociale medier. Helt ærligt, det er fandme sjov. Vil I dele den der? Har gjort, ja. Har gjort netop, ikke? Se, altså både ingeniøren og nature har været ude og demonstrere, det kan ikke lade sig gøre. Det er en fingeret historie, men den er god. Men den viser lidt om, at der ikke er noget kriterium for, at der noget skal være sandt for, at jeg deler det. Det kan der være mange andre grunde til. Det er en god historie. Prøv at se, min nabo har ikke set den her historie, men jeg har set den. Så hvis jeg retweeter den til mit netværk, så kan naboen også se. Og jeg ved godt, at ingen her kunne finde på at spekulere i, hvordan deres netværk ville tage deres opdatering. Men det er der altså mange andre mennesker, der kan. Og faktisk er det undersøgt ganske indgående selv, som Jonah Berger siger, at hvis du skal have en historie, der har tendens til at få et viralt liv, så skal du følge de her retningslinjer her, som man kalder for steps. Se, det første kriterie er, at det skal have social kapital i sig, nemlig sagt på en anden måde her. Jeg deler noget, fordi der er social kapital at hente i det for mig. Jeg får anerkendelse af mit netværk ved at dele noget. Det skal have, sådan nogle lette associationsmønstre, således at når man tænker på Barack Obama og Michelle, så tænker man på kærlighed og magt. Peanut butter and jelly, løbesteg og bløde løg. Lette associationsmønstre. De skal fodre ind i folks følelser positive som negative, aktivitetsmobiliserende følelser. De skal have almen interesse, praktisk værdi, og så skal de have en let dramatur. Det er ikke en opskrift, som virker hver gang, men tendensen er ganske klar. Det er i hvert fald nogle nødvendige, om ikke tilstrækkelige betingelser for at få en viral historie. Bemærk lige her, at i de her seks steps her, som er her, der er sandheden alarmerende fraværende. Det er ikke et krav, at historien er sand for, at den er viral. Det er to helt forskellige ting. Også modus, det eksempel, vi lige så selv før, ikke sandt, med at dele en historie med en vandrutsjebane og et projektil, som ikke har noget på sig, men det er en god historie at dele. Så der er ingen krav om, at sandheden for sit vedkommende skal have den egenskab at være en del af pakken for, at noget bliver viralt. Godt. Hvorfor er det her interessant? Jo, fordi det fodrer ind i, hvad der sætter dagsordenen. Også i politisk sammenhæng. Hvis jeg nu spørger, at den historie, det tema i forbindelse med amerikanske præsidentvalg, der fyldte allermest og fik allermest opmærksomhed, hvilket tema var det? Ved I det? Hillary Clintons emails. Det var det, der fik allermest opmærksomhed. Men det er også en god indignationshistorie, ikke? Det var jo det, som Trump-kampagnen i vid udstrækning også brugte, som at vise, at hun var uved og hæftig på forskellige vis. Bemærk lige samtidig med, at det var bestemt også en skandalehistorie, selvom vi dog trods alt ikke rigtig ved, hvor meget der er om historien. Så nu den del af det ligger. Der er som bekendt ikke fældet dom i noget af det her. Selvom undersøgelser formentlig enten er gået i gang eller ved at gå i gang. Men hvis man kigger på, hvad Donald Trump havde at sige om skat og kvinder og andet, som jo også var relativt rejselsfuldt, for at sige det mildt, det kunne slet ikke få den form for opmærksomhed. Og hvorfor det lige præcis var Hillary Clintons e-mails, det kommer jeg tilbage til lidt senere i anden halvleg her. Men det viser noget om, hvad det er, der virker. Det, der virker, det er det, der har tendens til at larme rigtig meget. Og det, der larmer rigtig meget, er det, der suger rigtig meget opmærksomhed. Og det betyder altså for os her, at vi kan faktisk definere en politisk boble, så vi kan definere en finansiel boble. Vi tager bare og bytter nogle et par metre ud. Nemlig, at vi i stedet for et aktiv, så taler vi om en sag. Det kunne være indvandring, det kunne være Hillary Clintons e-mails, det kan være frikadeller i børnehaven, eller dovneråber, eller take your favorite pick, af hvad der har været. Pris med mængden af opmærksomhed, der allokeres til den, og den fundamentale værdi som den politiske substans. Den sidste er selvfølgelig den, der er sværest at vurdere. Men, build a wall, lock her up, og mange af de andre, har formentlig ikke nævneværdig meget politisk substans, fordi de kan ikke realiseres. Men til gengæld,
så larmer de rigtig meget. Så du kan overophede det aktive. Og vi har også set det i Danmark, trods alt. Noget, som ikke havde nævneværdig meget politisk effekt, men havde rigtig meget opmærksomhed, det var for eksempel sådan noget som smykkeloven. Den er blevet brugt 4 gange. Der er blevet konfiskeret 75.000. That's it. Og jeg er ret begrænset. Men den sugede selvfølgelig massive mængder af opmærksomhed. Og da den kom frem, var det jo også sådan, det ved jeg ikke, om I kan huske, i det der, vi mødes hos Clement. Der var Søren Pind inden for at skulle forsvare den her smykkelovspakke. Og så sagde han, det gælder jo ikke sådan, når normalt vi kom, men hvis folk de kommer vaden ind med kuffer, der er fulde af diamanter. Kan I huske det? Og så var det, at Clement måtte sige, at det er det bedste eksempel, der er. Fordi det er formentlig ikke særlig mange. Men derfor kan det godt lyde af noget. Og det kan lyde af rigtig meget. Og det betyder, at når vi kigger på fake news, så er fake news enormt sensitivt over for det, som allokerer, at det skal suge opmærksomhed. Og det betyder historier, der skal suge opmærksomhed. Men dermed ikke noget krav om, at det er for sit vedkommende sandfærdige historier, fordi markedet for information hverken er efficient, opmærksomheden er ikke for ligeligt fordelt, kronaktivet ved vi, hvad er, og samtidig så skal du have brugeren til at dele det, fordi det er dem, der i sidste instans er produktet. Så har vi lagt op til det. Og det betyder altså, at hvad vi kan sige om det, det er i hvert fald, at der er et marked for fake news invasion. Og det marked, det får I præcis om et kvarter. Se, jeg fik en bulletin her i pausen, og det var faktisk det, jeg blev rigtig glad for. Det var en bulletin, der gik i retning af, hvem er Taylor Swift? Og det synes jeg er et ret godt spørgsmål. Altså, hun er sanger, og har lavet mange hits. Det er, hvem hun er. Og hun er ganske udmærket sangerinde, det er slet ikke det. Stor respekt for hende. Hvordan I vil vide? Ja. Det, jeg er ikke det store Taylor Swift fan, men jeg har nogle numre, der er meget gode. Det ved jeg så til gengæld ikke. Det skal I så ikke spørge mig om. Nå, prøv lige at høre her. Nu skal I se her. Nu skal vi til at tale fake news som sådan. Nu fik vi jo en lang indflyvning til det, og det var fordi, I skulle simpelthen forstå, hvordan markedet hang sammen for det. Fordi så giver det ikke nogen mening at tale om det, fordi så bliver det bare sådan et fænomen. En af de ting, vi har gjort meget ud af i bogen, fake news, og den hedder jo ikke fake news på tysk. Der hedder den postfaktisch. Og det gør den, fordi at ordet det post-truth blev kåret som årets ord i 2016 af Oxford Dictionary. Men det sjove er, at det hedder ikke post-wahrheit på tysk. Der hedder det postfaktisch. Og det er sjovt, fordi det vidner om, at sandhed og kendsgerninger er tæt forbundne i den måde, de tænker det på her. Sådan er det ikke helt altid i andre steder i andre sprog. Men sådan er det faktisk på tysk. Og derfor har de faktisk valgt at kalde den postfaktisch. Og det er ikke så tosset, fordi i den her forelæsning skal vi jo ende i sidste instans i det postfaktuelle demokrati, som er det store skrækscenarie. Det, når vi går fra, så er I forhåbentlig beriget, men også nedtrykte. Se, på side 100 i den pågældende bog, der hedder Fake News, der laver vi en informationskvalitetsskala. Og den informationskvalitetsskala bruger vi til at klassificere fake news. Jeg kommer ikke til at tage den i detaljer, men jeg vil da godt lige gennemgå den med jer, i hvert fald i overskrifter. Se, nu er jeg jo egentlig oprindelig teoretisk datalog, eller logiker, er du vel, og det betyder, at information og informationskvalitet er noget, som interesserer mig ganske indgående. Og hele spørgsmålet om informationskvaliteten, og så det erkendte teoretiske element i det. Se, hvis vi nu laver og prøver at inddele information i forskellige zoner, så oppe i toppen har vi zone 1. Det er de sande udsagn, de kendsgerninger, som med vores bedste midler på anden vis er verificeret. Det kan være alt fra videnskabelige udsagn til efterprøvede historier af journalistisk karakter og sådan fremdeles. Og ved hvad? Der findes faktisk et begreb, der hedder journalistisk sandhed. Hvis man går ind på American Journalism Associations hjemmeside og kigger på de 10 principper for excellence in journalism, der opererer de med et begreb om journalistisk sandhed. Og journalistisk sandhed betyder at forfølge kendsgerningerne så langt som det overhovedet lader sig give sig. Triangulere informationen, være kildekritisk og alle de andre ting. Men de opererer faktisk med et begreb om journalistisk sandhed. Ligesom man i videnskab opererer med et begreb om videnskabelig sandhed, så har de faktisk et sådan begreb.
Og det betyder altså, at man sagtens også det med at forfølge kendsgerne så langt som muligt, og også noget, man kan gøre, om du er journalist eller videnskabsmand. Det kommer i og for sig ud på et. Metodologien og mange andre ting er forskellige, men den grundlæggende ambition er jo i og for sig ikke stort forskellig. Og på den måde er værdig journalistik er jo ikke langt fra værdig videnskab. Og der findes fuskere i videnskab, som der findes fuskere i journalistik. Så for den betragtning er vi i så at sige i samme båd, videnskabsfolk og journalister. Godt. Så deroppe har vi de sande udsagn. Så er der zone 2 udsagnene. Det er udsagn, som i og for sig ikke er falske. Og de er i og for sig heller ikke helt sande. Nu spørger jeg for eksempel det, man kalder sådan en rammesætning af udsagn. Så hvad vil I helst have? 90% i arbejde, eller 10% arbejdsløshed? Samme forskel, ingen forskel. Men lidt afhængig af, hvordan det bliver indrammet, kan det lyde meget forskelligt. Ja? I København der havde vi i forbindelse med havde vi en diskussion om, for nogle år siden, som det også blev et valgløfte, om en trafikring rundt om København. Fra Avedøre til Svanemøllen cirka. Se, den kan man jo rammesætte på mange forskellige måder. Altså, man kan sige, hvis man er for en trafikring rundt om byen, så er trafikringen vel egentlig det mest neutrale, fordi den betegner jo dybest set bare, at der er trafik rundt om byen. Men hvis man synes, det er en god ting, så vil man ikke kalde det en trafikring, der vil man kalde det en... Nej, fordi det, betaling er ikke godt. Det er negativt. Men hvis man gerne vil positivt i tale sætte en trafikring, en miljøring, så kalder man det en miljøring. Fordi det underbygger noget, det er underbygning for miljøet, er godt for miljøet. Hvis du nu ikke er for det, og ikke bryder dig om det, så vil du ikke kalde det en trafikring, og du vil heller ikke kalde det en miljøring, så vil du betone det negative i, at det koster noget. Og derfor kalder man det så en betalingsring. Men det er den samme afstand, vi taler om, fra Avedøre til Svanemøllen, give or take. Men det er en rammesætning, ikke? Og det betyder, at du kan indramme sandheden på mange forskellige måder. Og det er en måde at doktorere det på. Du kan også lave sandhed i udvalg, hvor du ikke fortæller hele sandheden, men noget af den. Det, der er opportun for en dagsorden, og så enten glemmer du at sige, eller underkender, enten glemmer at sige, underkender, eller negligerer den modsatte del af historien. Så for eksempel har der lige været en sag med Özlem Cekic og Pernille Vermund, hvor Özlem Cekic har fået anklaget Pernille Vermund for fake news, fordi at Pernille Vermund bruger nogle bestemte tal til at argumentere for kriminaliteten af unge indvandrere. Det er i og for sig ikke at kalde det fake news, fordi det er ikke fake news, som hun blev, men det er sandhed i udvalg. Cherry picking, som det hedder på engelsk. Du tager, så vil jeg sige, de kirsebær fra træet, som passer til din dagsorden, så er du resten lægge. Men man skal være meget præcis i, hvad det er, man taler om, fordi det er ikke fake news, men det er en undladelsessynd. Det er der ingen tvivl om, eller en cherry picking, eller hvad det nu vil jeg kalde det. Og det er jo ikke, fordi det er falsk. Det er ikke falsk som sådan, men det er en måde at så at sige doktorere sandheden på, så derfor har vi kaldt det forvanskede udsagn. Så er der de udokumenterede udsagn, det er det, der vi normalt vil kalde rygter, de er måske sande og måske falske. Og så nede i zone 3, der har vi tre begreber. Det første er selvfølgelig begrebet om en løgn. Og nu er jeg jo også professor i filosofi, og løgnen er jo i og for sig medgørlig, fordi du kan kun være løgner, hvis du anerkender, at der findes sand og falsk. Ellers kan du ikke definere, hvad en løgn er. Så trods alt må man sige, at en løgner har den egenskab, at man anerkender, at der er et sådan skel mellem sand og falsk. Så i 2005 kommer der en meget, meget indflydelsesrig lille bog fra Princeton University Press af en filosof, forfatter, der hedder Harry Frankfurt. Og bogen hedder, jeg er ked af at sige det, den hedder On Bullshit. Men det er en meget... Hvis I ikke har læst den, så skal I læse den. Man kan købe den for et eller andet relativt medgørligt beløb. Fordi det, han gør, det er, at han definerer, hvad bullshit er, sådan rent semantisk. Betydningsteoretisk, hvad er bullshit? Og det, han når frem til, det er, at en bullshitter er en sådan beskaffenhed, at man underkender skellet mellem sand og falsk. Det eksisterer i og for sig ikke. Det kan være opportunt at sige noget, der nogle gange er salt, og så blandet med noget falsk med henblik på en eller anden dagsordenserobring eller andet. Men du forpligter dig ikke til sandheden. Du forpligter dig heller ikke til falsk. Du forpligter dig ikke til noget, og derfor er det i ordets bogstavelige forstand bullshit. Men det er effektivt. Fordi, og det er jo djævelens strategi, kan man sige, fordi det er interessant at ikke give folk en løgn ned i halsen, som de senere finder ud af, at faktisk viser sig at være en løgn. Så har du trods alt anerkendt sandheden mellem sand og falsk.
Det interessante er at blande løgn og sandhed i et plastisk cocktail eller en plastisk dosis, så du kan bruge det til et eller andet. Og de fleste af os har det jo egentlig på den måde, at vi har jo aldrig alle kendskærninger til rådighed for en eller anden given beslutning, men vi har nogen. Så noget af vores overbevisning eller standpunkt er jo hængt op på kendskærninger, right? Og så er der dele af det, som er, jamen, hvad er vores politiske inklination, eller hvordan har vi med sociale, kulturelle forhold, de klarer sig resten, og hvad mener min nabo, og dem, jeg jo er enig med. Det er den måde, vi formulerer standpunkter tit og ofte. Så derfor er det jo fantastisk at have et begreb som bullshit, som betyder, at du kan cherrypicke, du kan sige en falskhed, hvis det passer dig, og blande det på en passende måde. Og hvis man kan prøve at definere, hvad fake news er, sådan rent semantisk, så må man sige, at det enten er en decideret løgn, eller også er det er det bullshit, men det simulerer journalistik og således sandfærdighed. Det er pakket ind i journalistiske, så at sige, retningslinjer, skrevet på sites, der minder om journalistik, og sådan fremdeles. Så det simulerer det. Så vi skal have et begreb på dansk, som egentlig er ret godt for fake news. Jeg ved ikke, om man kalder det falske nyheder, det er ikke særlig betegnende. Så skal man kalde det fingerede nyheder. Fordi det er virkelig det, det er. Du designer det. De er designet i de her historier. Og nogle gange enormt begavet i øvrigt. Altså med dokumentation, hvad enten at det kan være citater, eller billeder, eller andet. Så det er fingeret, og de gode af de fingerede historier har jo den egenskab, ligesom med dårlig videnskab, at lave en fake news historie, det går hurtigt. At tilbagevise det, når du har det her til rådighed, at blande sandt og falsk og dokumentation og alt muligt andet, det kan være rigtig besværligt for en arbejdende journalist at tilbagevise en sådan historie. Så det vil sige, at der er et meget ulige forhold imellem produktionen af produktet og eftervisningen af det pågældende produkt, sandfærdighed eller mangel på samme. Og det gør det til en enorm ulige kamp mellem desperatorerne i markedet, som kan lave fingerede nyheder, og så dem, som er sat til at leve op til kravet om journalistisk sandhed. Og må jeg lige anholde en ting til. Alle de store etablerede danske eller udenlandske medier, de har jo den egenskab, at deres journalister svarer tilbage til nogen. Typisk et pressenævn eller noget tilsvarende. Og det betyder, at de er enormt regulerede handlere i et nyhedsmarked. Fordi de skal svare tilbage til god presseskik og medieansvarslov. Og de skal nok komme til at høre for det, hvis de kommer til at lave den, hvis de kommer til at gøre i nælderne. Enten for brugerne, eller for deres redaktører, eller andet. Eller for den sags skyld for et pressenævn. De er op at handle nyheder mod nogen, som udelukket svarer tilbage til deres eget habitus og intet andet. Og det betyder, at selv hvis du er superliberal og siger, lad markedet flyde, som markedet kan, også når det gælder nyheder eller produktionen af nyhedsprodukter, så er det en meget ulige kamp mellem dem, der er meget regulerede handler i det her marked, fordi de skal svare tilbage til god medieansvarslov og presseskik og medieansvarslov, og så dem, der dybest ikke kan svare tilbage til noget som helst andet end deres egen habitus, eller hvad man kan bruge fungerede nyheder til. Og i bogen isolerer vi fire grunde til at gå ind i det marked for fungerede nyheder. Det ene er penge, fordi du kan allokere opmærksomhed og sælge den til annoncørerne. Det andet er propaganda, marketing, og så også selvfølgelig trolling, larm, støj. At få diskussionen til at glide i forkerte retninger, er simpelthen bare larm for mig. Så der er i hvert fald fire forskellige grunde til det. Og hvis man kigger på det, så må man sige, at i forbindelse med det amerikanske præsidentvalg, bare for at tage det, så begyndte det begyndte at gøre ondt nu. Altså, BuzzFeed lavede en undersøgelse, som senere findes, og også fik blevet undersøgt videnskabeligt. Hvordan forholdt medierne sig til sandheden? Så godt man kendte den ud fra kriterier om at for eksempel er fra journalistisk sandhed til kildekritik. Der viste sig, at mainstream-medierne, ABC, CNN, de holdt sig sådan 95% af gangene, give or take, så havde de et ret godt forhold til sandhed. De alternative medier på venstrefløjen, at de havde noget mere lemfældigt forhold til sandheden. Og på højrefløjen var det endnu mere lemfældigt, og faktisk var det sådan, at nærmest omkring 40% af det, de sagde, det var enten bullshit, eller de steder falsk. Men det virker. Og hvis man kigger på de historier i forbindelse med amerikansk præsidentvalg, så var det ikke Hillary Clintons arbejdsmarkedspolitik. Det var der ikke nogen, der hørte noget om. Og det var heller ikke Donald Trumps nye skattepolitik. De historier, der havde mest opmærksomhed i forbindelse med amerikansk præsidentvalg, det var de her historier som, at Pope Francis havde sagt god for Donald Trump. Eller at Hillary Clinton havde så, eller at Pizzagate kommer jeg tilbage til, eller
at WikiLeaks confirms Hillary sold weapons to ISIS. Den slags ting. Så rigtig mange af de her historier, dem undersøgte man jo, hvor kom de fra? De kom forskellige steder fra, men der var faktisk en del af dem, som kom fra Makedonien, en lille by i Makedonien, hvor nogle fyre i gymnasiet havde fundet ud af, at der faktisk var penge at tjene på at lave fake news-historier og sælge dem, eller sælge opmærksomheden til annoncørerne. Gennemsnitslønnen i Makedonien er $347 om måneden, ifølge Wired Magazine. De fandt nogle af de her unge fyre, som havde genereret de her fake news-historier, og de havde lavet et par server, og så tjente de pludselig $16,000 på et par måneder. 347 var altså 16.000. Der er penge i det. Store penge i det. Og de var i og for sig ligeglade med, om Donald Trump han valgte eller tabte. Det var ikke centralt. Hvad der var centralt, det er at få et nyt ur og den nye iPhone. Så man skal huske på, at de her historier er rabiate, og de larmer. Og ved du, hvad der er interessant? Ved du, hvad der er interessant? Hvis I kigger på dem alle sammen, der er en meget klar en, man er imod, eller man er for. For Donald Trump mod Clinton. For Clinton mod Trump. Om hvad dertil så hører. Og det er dybest set det, som er, vi har et begreb lige om dage, i disse dage, som vi kalder populisme. Ikke? Men populisme er ikke en ideologi. Populisme er en strategi. Det er en strategi, hvor man taler om en meget klaret en, der er, man er imod. Og hvis man er imod den ene, så er man med den anden. Og så i polariserede meningsmiljøer, der har populisme det rigtig godt, fordi at populisme i og for sig er en politisk strategi, mere end en ideologi, i hvilket at vi så at sige udvælger eller vælger maksimerer med henblik på nogle bestemte ved at fortælle eksklusionshistorier om de andre, og så i øvrigt have et rimeligt forhold, lemfældigt forhold til kendsgerninger. Og man skal huske på, at grunden til, at det ikke er en ideologi, det er, at man både kan finde venstre og højre populister. Right? Så Hugo Chavez for eksempel, ikke? Venezuelas gamle præsident, han var jo helt overblagt en venstrepopulist. Geert Wilders, jeg elsker det billede af Geert Wilders. Han er ubetinget en højrepopulist, og det er Marine Le Pen vel også. Farage er vel også højre, og Trump er populist. Jeg er ikke rigtig klar over, hvilken karakter, men han er i hvert fald populist. Men populisme er godt, fordi hvis det er en meget klar os versus dem fortælling, så har du også et svar på noget andet. Det er en af de ting, som Mads Vestergaard, min PhD-studerende, så meget tidligt, da vi skrev bogen. Hvis du har en klar os versus dem fortælling, så har du også forklaringen på, hvorfor du lider. Du lider på grund af dem. Washington, Bruxelles, etablissementet, Parnasset, det er dem. Og det betyder, at du kan mobilisere folk i nogle klare os versus stemmefortællinger, som giver et svar på noget, som menneskeligheden har været interesseret i lige siden Job. Hvorfor lider jeg? Du lider på grund af dem. Og så kan du så svinge dem afhængig af, om du er venstre- eller højrepopulist. Enten er det kapitalisterne, eller også er det de uoplyste, eller også er det dem i rustbæltet, som ikke kan være med på globaliseringsvognen. Og hvorfor lider du? Det gør du, fordi at du ikke var omstillingsparat, eller du havde ikke en brugbar uddannelse. Og selvfølgelig var det også sådan. Tænk, hvis du sad i rustbæltet i USA, og ikke havde haft en reallønsfremgang i 20 år. Det var der rigtig mange af dem, der ikke havde. Og så får at vide, jamen hvorfor lider jeg? Og så får at vide, du ligger som du har ret. Du har ikke en brugbar uddannelse. Du var ikke med på globaliseringsvognen. I blev kørt over af toget, det er jeres egen skyld. Så er det jo ikke mærkeligt, at folk bliver vrede og siger, jeg lider på grund af dem. Og dem er så Washington, Bruxelles, de globaliserede, de intellektuelle. Det er deres skyld. Og det kan populisme. Det kan udpege en meget klar fjende. Og problemet med det er, at i polariserede meningsmiljøer, der har vi brug for nuancerne, men der er ikke plads til dem. Vi har brug for en meget mere nuanceret debat, end den, der er plads til, fordi enten er du for, eller også er du imod. Der er ikke noget at vælge imellem derinde imellem. Og det problemet med det er, at hvis du kan få folk derud, så kan du få dem til at tro det utrolige og sige det vanvittige. Nu skal I lytte efter her. This past summer, Trump flag waivers spouted a lot of theories about Hillary Clinton's health. We see the coughing fits she's had. It seems like a number of blood clots. What on earth could be the reason behind Hillary Clinton's bizarre behavior? Look, it almost seems seizure-esque to me. Turns out they were sort of right. We're now learning she's been diagnosed with pneumonia.
If the crackpots halfway nailed one theory, maybe their truth fingers were in deeper than mine. I had to find out. I headed to Trump rallies in the crucial swing states of Ohio and Wisconsin to discover what his supporters know that the rest of us don't. Do you think it's worse than pneumonia? Why she looks, yes. What do you think's going on? It could be Parkinson's. It could be MS. It could be AIDS. What makes you think she has AIDS? The way her husband used to be. Do you think Bill had AIDS? Yes. So how did Bill Clinton get AIDS? Probably messing around with Magic Johnson. That's the natural conclusion? Yes. Interesting. The Clintons and Magic Johnson. What else do they know? They're saying there was like a double of her. Do you think there was a Hillary Clinton double? Yeah. I think anything's possible when it comes to doubles. Wow, a Clinton double. Who knew? So I printed out two identical photos to see if they could see what we couldn't. Which one's the body double? That one. Well, what is it about this one that makes you think it's not Hillary Clinton? That little thing on her cheek is very obvious, and the scarring or whatever this is down in her throat is different. They look a ton alike, right? This looks a little bit younger. You think this looks younger? Yeah. But don't you think if you just look at something for long enough and you kind of have a paranoid mind, eventually you'll find a difference? Yeah, I think like something like that's possible. Yeah. Which one are you more attracted to? Yeah. Uncovering Hillary's doubles is one thing, but what could they tell us about our current commander-in-chief? Obama is a Muslim, he's a terrorist. Nobody will ever tell you different. We don't even know if he's a citizen. Yeah, if you don't look at the birth certificate, there's almost no evidence there. Exactly. So there's nothing Barack Obama could do to prove that he was born here? If there was maybe witnesses that were attendants at his birth. Like his mother? Would you listen to his mother? No. She has no vision to lie. So you don't trust Donald Trump's birth certificate either? Yeah, because he's been here forever. Well, how do you know? What's your proof? His parents and... But they're biased. I'm talking about, like, people who can be their own. Why would they be biased? Well, like, I'm just using your logic against you. Okay. He acts like a Muslim. He talks like a Muslim. He also does the Muslim principles as far as jewelry is concerned. Jewelry? Yeah, jewelry. Certain months of the year, not wearing his wedding ring. That's a deep cut. Do you want me to connect your necklace to your Christianity? Why would you do that? Well, you just taught me. I didn't even know people were connecting jewelry to religion. Muslims don't wear... Is that a Jew watch? And one of the most unbelievable discoveries yet. Barack Obama had a big part of 9/11. Which part? Not being around, always on vacation, never in the office. Why do you think Barack Obama wasn't in the Oval Office on 9/11? That I don't know. I'd like to keep the bomb again. Wow. Mind blown. Yeah. Den er lidt svært at komme tilbage på, den der, ikke? Altså, prøv at høre. Det værste, man kan gøre, det er jo bare at sige, at de er også knald i potten. Det er det værste tænkelige, man kan gøre. Fordi så er det, vi er med til polarisering, så spiller vi selv polariseringsspillet. Men det interessante er, at hvis folk bliver tilstrækkeligt presset, så er det mere interessant at være på hold med nogen, end hvad kendsgerningerne er. Og det har en betegnelse. Det kalder man for blue lies. Blå løgne. Det er faktisk et socialpsykologisk fænomen, hvor det er legitimt at lyve på gruppens vegne. Og grunden til, at man kalder det for blue lies, det er fordi, at man i USA vil være en lejlighed at se forskellige politikorps dække over hinanden i forbindelse med korruptionssager og andet. Og derfor har man introduceret et begreb, og faktisk undersøgt et begreb, der er det, man kalder for blue lies. Altså, at det er legitimt at lyve eller tænke det utroligt, så længe det er på gruppens vegne. Og det er giftigt. Fordi så er det mere interessant at være på hold med nogen, end hvad kendsgerningen i og for sig er. Og så er der basis for noget. En af de ting, som vi diskuterer i bogen, det er for eksempel konspirationsteorier. Og nok en af de meget læste konspirationsteorier i forbindelse med det amerikanske præsidentvalg, det var historien om hashtag Pizzagate. Siger den der noget? Nå, hvis I ikke kan huske den, så er det sådan, at i oktober 2016 bliver John Podesta, som på daværende tidspunkt er Hillary Clintons kampagnechef, hans mail bliver hacket og ligget til WikiLeaks. Når man browser de her mails igennem, så finder man en masse henvisninger til pizzarestauranter i Washington. Fordi de demokraterne havde for vane at møde på forskellige pizzarestauranter, parnasse og diskutere forskellige politiske spørgsmål. Specielt en pizzarestaurant stod ud. Den hed Comet Ping Pong Pizza. Og den hed Comet Ping Pong Pizza, fordi man kunne vente på sin pizza. Mens man ventede på sin pizza, kunne man spille bordtennis.
Logoet for Comet Ping Pong Pizza, det var to bordtennisbat, der stod sådan her. Det var også til at forstå. Men jeg ved ikke, om I ved det, men det internationale tegn for, det internationale undergrundstegn for børneprostitution er en sommerfugl. Og derfor begyndte der at figurere en historie om, at nede i kælderen på Comet Ping Pong Pizza, var der en børneprostitutionsring, som blev frekventeret af hele demokratiske parnas, og som blandt andet blev befolket af børn, som Bill Clinton havde taget med fra Haiti i forbindelse med naturkatastrofen på Haiti. Og i øvrigt var der historier om kannibalisme og satanisme og alt muligt andet, der foregik i den kælder. Det var en af de mest læste historier i forbindelse med amerikansk præsidentvalg. Det kunne man jo synes om, at man synes vel, men i december 2016 er der en ung mand fra North Carolina, der tager sin bil og sin Glock og sin AR-15 Colt Assault Rifle og kører til Washington for at selv undersøge, hvorvidt der ligger en børneprostitutionring nede i kælderen på Comet Ping Pong Pizza. Han får affyret et par skud eller tre, inden han bliver taget af ordensmagten. Og ude på stedet er der en reporter, der kan berette, at det er egentlig meget mærkeligt, at den her historie overhovedet er kommet i svingninger, fordi der er slet ikke nogen kælder på Comet Ping Pong Pizza. Men det interessante med de her historier, det er, at det er lidt ligesom de der figurer, som man, de der hæfter, man fik som barn. Du tager løsrevne datapunkter, og så forbinder du det, og så ser du monster. Og det er lidt det samme her med dissecting this thing. Og det interessante med den her Pizzagate-historie, det er jo, at den fodrer lige ned i den der tribalistiske stammetænkning. Der er nogen at være imod, og dem, man er imod, ja, der er undergrundstunneler, og der er pædofili og satanisme og kannibalisme og pingpongpizza og neighboring business og cooking parties og børneproducer, alt. Og det fantastiske ved konspirationshistorier, det er, hvilket fra en videnskabsteoretisk beregning, de kan ikke falsificeres. Fordi falsifikationen i sig selv er jo bevis på, at der er en konspiration. Så de har den teori, der kan forklare alt. Og det er det, der gør dem så fantastisk giftige. Fordi selv hvis du kommer til at og tilbageviser dem, så er tendensen at sige, der kan du bare sige, det er en del af konspirationen. De er efter os. Og derfor bliver de selvopfyldelige profetier. Og de larmer rigtig meget. Og det, der larmer, det bliver delt. Og derfor er der kommet en meget, meget interessant undersøgelse fra Columbia Journalism Review i 2016 i forbindelse med, at man lavede en stor undersøgelse, hvad for nogle historier blev delt på de forskellige medier, og hvordan der ledes forhold, de etablerede medier sig til dem. Det, man fandt ud af, det var, at et lukket økosystem, man undersøgte Facebook og Twitter handles og delinger, og det, man fandt ud af, det var, at et lukket økosystem bestående primært af Breitbart News, her, som er de jo, altså det er så de, de konservative medier, sammen med Truthfeds og Gateway Pundits, hvad de ellers var i stand til at producere fake news-historier, altså bullshit eller deciderede løgnehistorier, som de shoppede rundt imellem sig, og også hjulpet i en vis retning af Fox News, dog i mindre omfang. Men det interessante var, at du kunne tale lidt til den demografi, du gerne ville tale ned i. Du havde lavet et lukket økosystem af de her nyhedshistorier, som de så at sige shoppede rundt imellem sig og delte. Og det interessante var, og nu kommer opmærksomhedsøkonomien ind på fuld skralde, fordi hvis historierne, der blev delt på de sociale medier, var Pizzagate eller ISIS eller hvad det nu var, og du sad som et etableret medie, så blev du nødt til at tage historien op. Fordi hvis New York Times ikke tog den op, så tog Washington Post den op. Hvis Washington Post ikke tog den op, så tog MSNBC den op. Hvis MSNBC så ikke op, så tog CNN den op. Så kunne du godt tage den op selv. Og det betyder, at de etablerede medier blev spændt foran en vogn for at rapportere om de historier, der havde meget opmærksomhed, selv hvis de var dybt imod det, eller ikke engang kunne verificere det. Og hvad fik man ud af det? Man kunne tale med dem, man gerne vil, og så fik man dagsordenssætning. Uafhængig af, om man var for eller imod. Og en af de ting, som Trump var god til at forstå, det var, der er ikke god opmærksomhed og dårlig opmærksomhed. Der er lidt opmærksomhed eller meget opmærksomhed, uafhængig om den er god eller dårlig. Og det differentierer opmærksomhedsøkonomien i dens værste form ikke imellem. Det er bare alarm og opmærksomhed, den er bare ikke god eller dårlig, det er ikke så centralt. Og jeg ved godt, når du granulerer det mere, så er det mere vigtigt. Men tendensen er klar, at dagsordenssætning er det, der tæller. Det, der larmer, er det, der tæller. Det er det, som der bliver diskuteret, det er det, der kommer på dagsordenen, og det er også derfor, at Hillary Clintons e-mails var det, der blev diskuteret allermest, for det larmede rigtig meget. Og alle blev spændt for en vogn, også de etablerede medier. For et par måneder siden var jeg i EU og tale for kommissionen,
Og der var både Le Monde og BBC var der. Og de var godt klar over, at den der opmærksomhedsøkonomi, den skulle de være forsigtige med, at de ikke blev spændt foran. Så jeg tog faktisk et billede af, hvad for nogle slags initiativer, som BBC nu er i gang med at implementere for at skrue ned for det her. Og det første, de siger, det er, skrue ned for hastigheden. Best på breaking, det har Twitter overtaget for længst. Den dagsorden kan du slet ikke være med på. Så skrue ned for hastigheden, hvormed du rapporterer. Det er det første. Og når du er derhenne, så havde de faktisk en hel række forordninger. Slow news. Lange nyhedshistorier. Frankfurt er allgemeine historier. Godt researchede historier, der så lang tid at læse. Ned med hastighed. Ned med antallet af nyheder, du smakker ud i kanalerne. Fordi du kommer hele tiden til at løbe bagefter, og du kan ikke tjekke dem, når det er nok til at finde ud af, om de har noget om snakken. Og så har du rapporteret, og du har allokeret lytternes eller seernes opmærksomhed. Så ned med hastigheden. Lav de lange former for journalistik. Lav netværk. Og så lave ekspertnetværk, og så lave reality checks. Det er nogle af deres tiltag. Le Monde er lidt begyndt på noget af det samme. Le Monde havde jo faktisk en interessant, kan I huske, i forbindelse med det franske præsidentvalg, der var man jo også bange for fake news-historier. Der var også et hack på 9 gigabyte data fra Macrons kampagne, der blev lækket. Hvad gjorde Le Monde, da de fandt ud af det? De siger, vi skal nok rapportere om det, men vi skal have det igennem den journalistiske maskine først. Og indtil da, så rapporterer vi slet ikke. Det er nok der, hvor vi skal på vej hen igen. Skru ned for hastigheden. Fordi hastigheden i sig selv, den underbygger en opmærksomhedsøkonomisk dagsorden, som ikke nødvendigvis har sandheden, eller som tit og ofte kan have sandheden som første offer. Ikke altid, men tendensen er klar. Så hvad betyder det her? Jo, det betyder, at det i og for sig ikke nødvendigvis altid er interessant, hvad der er op og ned, men hvad der allokerer opmærksomhed. Prøv at se det her billede. Er det ikke fuldstændig spektakulært? Der er ingen, der er interesseret i præsidentkandidat, men alle er interesseret i sig selv. Det er lidt ligesom, nok om mig. Hvad med dig? Hvad synes du om mig? Er det det? Men det virker. Og det er selvfølgelig klart, at når det virker, og du kan få folk med på den selv, så kan du faktisk nogle gange få de helt utrolige ting til at ske. Kan I huske det her? De to billeder her. Det her er Barack Obamas indsættelse i 2009. Det her det er Donald Trumps indsættelse i 2017. Det her det er godt nok lavet. Det her det er godt nok 20 minutter før i tid. Okay. Barack Obama der. Donald Trump der. Den første store politiske sag, som kom den nye administration til, det var, at det her spørgsmål, de her billeder, blev politisk anliggende lige pludselig. Hvor var der flest? Det var jo det store spørgsmål. Og Sean Spicer, som på daværende tidspunkt var pressechef på Det Hvide Hus, var ude at sige, at fra tid til han sagde jo, at helt generelt var der flere, der havde set Trumps indsættelse, end nogen som helst andre. Men der er det ikke kun med henvisning til de her to billeder. Vel, har set det på iPad, har streamet det, har. Det er svært at gennemskue, om det er sandt eller falsk. Men selvom det kunne være sandt eller falsk, så var han faktisk senere i stand til at sige, at her fra Det Hvide Hus kan vi fra tid til anden godt tillade sig at være uenige i kendsgerningerne. Hvordan gør man det? Altså, Aristoteles ville rotere i sin grav 8 gange, altså. Det kan ikke lade sig give sig. Og det betød jo så, at Kellyanne Conway, som stadigvæk er rådgiver for Donald Trump, fik formuleret begrebet om alternative kendsgerninger. Ret skal være ret. Det var ikke det, hun mente. Hun sagde, at det, som Sean Spicer var ude i at sige, det var at præsentere alternativ information. Og hendes eksempel er, at 4 kan være lige med 2 plus 2, men det kan også være lige med 3 plus 1. Men det var ikke det, som folk hørte. Folk de hørte begrebet om alternative kendsgerninger, og så var toget kørt, og der var ingen vej for hende tilbage. Altså, så på den måde blev hun faktisk ikke ordentligt behandlet. Det var ikke det, hun mente. Det var godt nok det, hun fik sagt. Ja, det var ikke det, hun mente. Okay. Jeg ved stadigvæk ikke, hvordan man kan være uenig med kendsgerninger. Men nu med det, lad nu det ligge. Se, hvis du nu spørger en Trump-vælger om de her to billeder her, hvordan de ser på dem, så er der faktisk lavet en undersøgelse, der er ganske tankevækkende. 40% af Donald Trumps vælgere, 40% af dem, de mener, at
det der billede, det er Donald Trumps, og det der, det er Obamas. Og det er jo i og for sig slemt nok. Men det bliver faktisk værre, fordi 15% af Donald Trumps vælgere, de mener, at der er flere her end der. Og der har vi det måske i en nødskal. Det er tribalisme. Det er stammetænkning. Det er mere interessant at være på hold med stammen, og dem og så acceptere en løgn, end noget som helst andet. Og vi er i en verden nu. I 2003, der kan I huske, at George Bush sagde, either you are with us, or you are against us. Men med henvisning til allierede. Og nu er det nærmere sådan her, enten er du med os, eller er du imod os med hensyn til kendsgerninger, og hvis du er imod os, så er du fake news. That's pretty much the way it works. Men det hænger sammen med, at det kan være legitimt, det her. Det er legitimt at synes, at der er flere der end der, for at bare være på lige linje med stammen. Og det, som vi har set i USA, det er, at tendensen til fake news har jo understøttet den her stammetænkning. Og de i øvrigt har et parlamentarisk system, som understøtter stammetænkning. Hvorfor det? Fordi det er et løb mellem to. Og det var to. Du kunne ikke vælge dem begge to, så du skulle vælge den ene, så valgte du ikke den anden. Så når du har en parlamentarisk situation, hvor du kun kan vælge mellem to, så er det meget lettere at designe fingerede nyheder, for hvis det er for den ene, så er det mod den anden. Men det er sværere i et parlamentarisk system, som det vi har, som er et multipartisystem, hvor der er mange forskellige artede partier, som har ikke tomme delmængder i deres politiske budskaber. Og så kan du ikke designe det på samme måde ekskluderende. Og populismen kan ikke nødvendigvis få fat helt på samme måde. Og der er begyndende studier, der har tendens til at tage tanken om at sige følgende. Fake news har rigtig gode vilkår i meget polariserede meningsmiljøer. Hvorom det gælder, hvis du vælger den ene, så vælger du ikke den anden. Så derfor er det et nulsumsspil for den betragtning. Og dermed kan du designe de her kampagner meget mere. Du kan targete dem meget kraftigere. Fordi hvis du vælger den ene, så vælger du ikke den anden. Og derfor er det sværere at gøre i situationer, hvor du har ikke tomme delmængder mellem politiske partier. Det er blot for at sige, vejen ud af fake news er ikke at introducere den danske model, men det er bare for at sige, at der er nogle parlamentariske situationer, som er meget mere, så at sige, gæstfri over for design af fake news i valgkampe, fordi at det er two-horse race. Se, men i two-horse races der, og når du så bliver presset, så kan du simpelthen også fra magthavernes side få folk til at prøve at tro det utroligt. Kan I huske, at Steve Bannon, han får sparket fra Det Hvide Hus? Hvad var Det Hvide Husets svar? Det var at spørge ud i offentligheden, jamen, hvem er ham her, Steve Bannon, egentlig? Og det bliver sgu lidt svært at argumentere for, fordi her er et billede, som om han var jo ikke nogen i kampagnen. Han var jo ikke noget for Trump. Og her har vi så et billede af Trump på telefonen, og Reince Priebus, og Pence, og Bannon. Og så bliver det lidt altså, det bliver svært at underkende, at der overhovedet er spillet en rolle. Men det virker. Og det, der er problemet med det her, det er, at det, hvor vi ikke gerne vil hen, det er herhen. Vi vil ikke hen i det der et demokrati i en postfaktuel tilstand, som vi definerer i bogen, Mads og jeg. Og et demokrati i en postfaktuel tilstand, det er et demokrati, i hvilket politisk opportune, men faktuelt misvisende information erstatter kendsgerninger som grundlag for politisk debat, meningsdannelse og lovgivning. Og lad os lige kvalificere det her. Vi argumenterer ikke for, at der var en politisk guldalder på et eller andet, en demokratisk politisk guldalder på et eller andet tidspunkt, hvor borgere og presse og politikere altid talte sandt. Det har der aldrig nogensinde været. Så når vi mener postfaktuelt, så mener vi det ikke i tid. Men vi mener det med henvisning til, hvordan du kan bruge kendsgerninger i en dagsorden i politisk sammenhæng. Som transcenderer, når vi siger post, så mener vi hinsides kendsgerningerne. Så det er den måde, man skal forstå det. Og vi siger ikke, at USA er en postfaktuel demokrati. Det siger vi ikke. Men vi siger, at tendenserne er der. Og tendenserne er klare. Og tendenserne bliver endnu klarere, når man betænker, at kendsgerninger lige pludselig kan blive et politisk redskab for en dagsorden. Det er vi ikke vant til at se på den måde. Det bliver meget svært at lave realpolitik, hvis kendsgerningerne lige pludselig er et politisk redskab. Og det vi siger, og det vi vil egentlig vil frem til, det er at sige, jamen, et demokrati er jo en del teknokrati, altså en del nødvendighedens politik, eller tak, en del kendsgerninger i den ene ende, og en del vision i den anden ende. Altså,
demokrati er jo sådan en, det er en vippe, det er sådan en teeter-tooter-ting, ikke? Som har tendenser, som har et element af det, som er kendsgerningsborgen, det er derfor, vi har kommissioner, det er derfor undersøgelser, det er derfor, at realpolitiske implementeringer, det er noget, som skal igennem Folketinget, og så skal det implementeres og bla. Men det er noget reelt, der skal ske. Og så er der politiske visioner i den anden ende. Og det er det, som demokrati er. De er noget kendsgerning, og de er noget politisk vision eller ideologi. Og lidt afhængig af zeitgeist og tid og sted og økonomiske formåen, så kan det svinge. I Danmark var vi også igennem en nødvendighedens politik i en overgang. Tænk på salget af Dong, for eksempel. Det var også sådan, argumentet i offentligheden, det var, jamen, det var den bedste løsning. Det var den måde, den skulle gøres på. Det var sådan nødvendighedens politik, det var teknokratiet, det var kendskab, det var det faktuelle demokrati. Og det faktuelle demokrati har ingen politiske visioner. Der er det kendskærninger, der bestemmer os slut. Sådan er det heller ikke. Og demokrati er jo sådan en underlig teeter-tooter-ting. Altså, der skal du balancere kendskærninger og realpolitiske initiativer med politiske visioner. Og afhængig af, hvor vi står henne, så kan det tippe i den ene eller den anden retning. Og hvorfor bekymrer vi os om det her? Jo, altså prøv at høre. Jeg ved ikke, om I ved det. Men forestil os nu en verden, ex-hypotese, hvorom det gælder, at dem, der har mange følgere på sociale medier, de også har magten. Bare som et tankeeksperiment. Ja, det vil jo formentlig betyde, at Kanye West bliver præsident i 2020. Jeg ved ikke, om Kanye West, han er rapper og laver sko. Han har jo også sagt, at han stiller op. Ham og Trump var gode venner på et tidspunkt, det er de så ikke mere. Se, okay. Kanye West er gift med Kim Kardashian. Kim Kardashian er USA's reality-stjerne nummer et. Hun inkarnerer alt det mest rædselsfulde i det postmoderne, postfaktuelle rådenskabssamfund. Hvis man nu forestiller sig en verden, i hvilket at Kanye West bliver præsident, og Kim Kardashian tager udenrigsministeriet i USA. Og parer det op med en verden, i hvilket dem med mange følgere i Danmark også sidder på magten. Det kunne jo så betyde, at Gustav bliver statsminister i Danmark. At Amalie tager udenrigsministeriet, og Lindsay Kessler tager justitsministeriet. Run for cover! I 2013 gentaget i 14, 15, 16, 17 og i 18... For to uger siden, tre uger siden, har World Economic Forum været ude at sige, at misinformation på nettet skal nu anses som en global udfordring på lige linje med klima og migration og flygtninge og ulighed og alt det andet. Det er der, hvor vi er henne. Og hvorfor det? Fordi at der er trusler om cyberattacks, at der er trusler om massiv misinformation og terrorisme og digital terrorisme, og så skriver de til sidst, og det er en trussel mod robuste demokratiske styreformer. Så det er ikke for sjovt, det her. Det er faktisk relativt alvorligt. Det betyder også, at der er selvfølgelig nogen, som er begyndt at tage det her op. Og når I så siger til mig, Vincent, prøv at høre, det er jo en dystopi. Det sker jo aldrig, at Kanye West og Kim Kardashian og de andre, de kommer til magten. Og så må jeg bare anholde en ting for os. Altså ja, vi fik ham der, altså. Så det er ikke noget, man bare lige kan sidde over og høre et her. Og der er også noget, man kan gøre selv. Og vi har jo lige for tiden en helt af format siddende nede i Bruxelles. Og hun er også helt på den amerikanske scene. Hun hedder Margrethe Vestager. Hun tager kampen op mod de her mastodonter her og magtmonopolerne. Og hvis man skal gøre noget, så skal man også være med på hende og hjælpe hende og hendes dagsorden. Fordi den er vigtig. I den forstand at forstå, at hun prøver virkelig at tage kampen op mod mastodonterne. Og der er mange af dem. Hvis I skal læse en god bog, så skal I læse en bog, der lige oversat dansk, der hedder James Taplin. Den hedder Move Fast and Break Things. Den handler om, hvordan Facebook og Google og nogle af de andre store virkelig har lavet, i ordets bogstaveligste forstand, demokratisk disruption på den helt store klinge. Og han ved, hvad han taler om. Den er lige oversat til dansk. Og titlen er egentlig taget ud af, at Mark Zuckerberg på et tidspunkt har sagt, move fast and break things. If you don't break things, you don't move fast enough. Se, det skal jo ikke være en dystopi. Og en af de ting, som masser af jer vil forsøge at gøre lidt i bogen, det er at gøre opmærksom på,
Vi bliver nødt til at forstå, hvor vi selv står henne, som brugere, som borgere, som beslutningstagere, som dem, der i sidste instans også er produktet for det her. Vi bliver nødt til at forstå, hvilken model vi indgår i. Hvorfor er vi kan blive drevet af, hvorfor er vi kan hoppe på fake news, hvorfor er opmærksomhed er i bestemte retninger og sådan fremdeles. Og det hænger altså lidt sammen med markedet. Og prøv at høre, jeg rydder. Det her det er ikke et spørgsmål om, om man er venstre- eller højreorienteret. Jeg forstår sagtens, at liberale vil sige, jeg kan ikke lide reguleringer af markeder. Det forstår jeg sagtens. Jeg forstår også godt, hvis man er mere til sinds over at være på anden side og sige, jeg vil acceptere regulering. Men hvad man må erkende, også hvis man er liberal, det er, at selv som liberal, så bryder du dig ikke om magtmonopoler. Det er derfor, du har antitrust-lovgivning i USA, er meget kraftig, fordi man bryder sig ikke om magtmonopoler, fordi magtmonopoler er dårlige for konkurrencen. Og det er den, du gerne vil stimulere ved at gøre porteføljen meget, så at sige, heterogen. Men det er ikke den situation, vi har på informationsmarkedet nu. Den er massivt monopoliserende. Og som selv som liberal kan man ikke lide det. Og bare tænk på det her. At man liberal vil man også gerne have, du ved, at lige børn leger bedst, når det gælder for eksempel at kunne sælge og købe og investere. Ja, enig. Sådan er det ikke på informationsmarkedet, når det gælder nyhedsstrømmen. Der er alle ikke lige. Fordi nogen er reguleret, læs etablerede journalister, som svarer tilbage til medierne, der slår god presseskik mod de andre. Så selv hvis man er superliberal indstillet, så bliver man nødt til at erkende, at markedet i og for sig ikke er efficient, og det koster et eller andet. Og derfor så er der nok noget regulering, vi skal til at tænke i. En ting vil jo være at sige, følgende for eksempel at sige, godt prøv at store informationsmotorveje, Facebook, Google og andet. Altså hvis det smager som presse, og det lyder som presse, og det ser ud som presse, så er det formentlig nok presse. Sagt på en anden måde her, at hvis du kan det samme som BBC, ABC, CBN, NBC og alle de andre, hvorfor skulle Facebook så ikke være under medieansvarslov og god presseskik for den del af deres forretning, som hidrørte nyheder, velbetænkende, at 65% eller 70% af amerikanerne, de får deres nyheder fra Facebook? Så er de jo dybest set et medieoutlet. Og i øvrigt, det er jo ikke sådan, at de bare giver båndbredde. Den båndbredde bestemmer de jo på, hvad du må skrive og ikke må skrive, så de har redaktionelle linjer. Altså, så på den måde er jo hele argumentet, er, jamen vi er jo ikke bare en socioteknisk platform, der giver båndbredde. Ja, det er I også. Men ikke for hvad som helst. Så I redigerer i forvejen, og I har 2 milliarder gratis skrivende journalister, som dybest set I styrer. Pretty much. Og det er den virkelighed, i hvilken vi lever. Og derfor, hvis man skal prøve selv at gøre, og så kan man spørge sig, hvad gør vi ved det? Der er nogle store politiske tiltag, der skal gøres. Der er digital uddannelse, og der er alt muligt andet. Men hvis man bare tænker i det små, som en selv som borger, så er det måske fra tid til anden at betænke, at man skruer ned for antallet af likes og upvotes og kommentarer og selfies og tweets og alt muligt andet, der bare genererer trafik. Det interessante er jo ikke at have en mening. Det interessante er ikke, at jeg stemmer Venstre, og du stemmer Liberal Alliance, eller hvad. Det er ligegyldigt. Det interessante er, hvorfor. Det interessante er ikke standpunktet i og for sig. Det interessante er argumentet for, hvorfor at jeg mener at. Det tager bare meget længere tid at udfolde. Og derfor kan det måske fra tid til anden, som en selv, være behjælpeligt. Og I er måske ikke de bedste kandidater her, fordi I har sikkert også jeres habitus på nettet, som ikke bare giver jeres mening til kende, men blot for at sige det her. At det ikke er interessant at bare give sin mening til kende, eller give et upvote, eller give et like eller en kommentar. For nogle gange kan man komme til at sætte ild i noget ved at deltage på noget, som man egentlig synes er ret ligegyldigt, men så kan det betyde et eller andet. Så jeg tænker over måden, hvorpå, om er det vigtigt, at jeg giver min mening til kende her? Er det vigtigt? Og for hvad? Se, jeg siger det her af den simple årsag, at jeg har teenagebørn, okay? Jeg var jo i og for sig glad for at bare sidde og lave topologiske, komplicerede regnestykker med matematik. Men min ene søn, Milton, han stillede mig et spørgsmål for mange år siden. I 2008, der fik jeg Videnskabsministeriets Eliteforskerpris. Den, som sidenhen er kommet til at hedde Penkova-prisen, men behøver vi ikke at være rundt i her. Der stiller han mig et spørgsmål. Jeg er 8 år gammel, der stiller han mig følgende spørgsmål. Jeg spørger, far, jeg skal lige høre, hvad er du egentlig, du laver? Hvilket i og for sig var et meget godt spørgsmål. Men tillægsspørgsmålet var bedre. Og hvorfor er det vigtigt? Og hvorfor er det vigtigt? Det er faktisk et spørgsmål, jeg prøver at besvare for ham lige siden. Fordi det kan jeg godt forstå, at han stiller, og det spørgsmål er et legitimt spørgsmål.
Og jeg vil simpelthen ikke kunne leve med på videnskaben som min egen vejen, hvis det er sådan, at når jeg står på det yderste punkt, der er lige ved, at jeg kan falde om, og det hele er gået af pommeren stil, og Milton så spørger mig, hvad gjorde du så, far? Hvad gjorde du? Og det eneste, jeg kan sige til ham, ikke noget nævneværdigt, men du fik da en god børnesparing. Det er ikke godt nok. Det er ikke godt nok. Og det var ved at sige her det sidste, at en af grundene til, at Carlsbergfondet også valgte at støtte Center for Information af Boblestue, det var, at i videnskaben taler man med et nyt begreb, der på vej ind, som hedder Scientific Social Responsibility. Altså som tilsiger, at videnskaben også skal tage socialt ansvar. Og at man med videnskabens hjælp, og det er jo det, som er en af Carlsbergfondets ret ypperligste måde at tænke videnskab på nu, det er, at i deres bevillingsfundat, så hedder det sig jo nu, at den videnskab, som de også støtter, er også den videnskab, som er med til at prøve at løse nogle af de vanskeligheder, som verden står overfor, med udgangspunkt i World Economic Forum's udfordringer til verden, eller FN's 17 mål, eller. Og det er nok der, hvor vi er på vej hen nu her. Og det starter også hos en selv. Det starter også med, at man begynder at betænke, hvilken rolle spiller jeg i informationssamfundet, og hvilke vogne kan jeg blive spændt foran, og ikke spændt foran. For ellers så ender vi der, som vi allerede er ind, og i princippet på noget, der er meget værre. Og det betyder, at vi som borgere også skal til at betænke og overveje vores egen rolle i at være et produkt i informationstidsalderen. Og det sidste, man skal gøre, det er jo at hoppe på overvågningsmarketing. Vi bliver overvåget massivt. Du kan underkøbe købe det. Du kan købe en Google Assistant eller en Amazon Echo og invitere den indenfor. Så skal den fortælle, at der ikke er noget mere lukkingspapir, hvor ungerne laver på første scene. Men den fortæller også, at den lytter dybest set, når den gerne vil lytte til, og nogle gange så kan den formentlig også lytte til, om der ikke bliver bedt om det. Sagt på en anden måde, at den store fare i alt det her, i det superfaktuelle demokrati, det er, at al data bliver brugt til at monitorere og udbetale social kapital til borgerne. Det er jo faktisk det, som kineserne gerne vil. Så hvor meget tillid at staten har til dig, betinger hvor meget internet du får, hvor hurtigt det er, om du kan få sociale ydelser og sådan fremdeles. Og det er helt på baggrund af store dataanalyser. Og så vil vi sige, det kommer ikke til at ske her. Well, look. To bøger blev udsolgt på Amazon, kom da Trump han tog til. Orwell's 1984. Og Hannah Arendt's The Origins of Totalitarianism. Og det vi skal passe på, at vi ikke ender i her, det vil det sidste, jeg siger til jer. Vi skal ikke ende i den digitale totalitarisme. Og det kan vi godt komme til. Så bare lige til orientering. Ja, var det ikke et godt sted at stoppe? Bliver man glad af det? Tak skal I have.